Sådan. Så hedder det 4-0. 4-0 til Hobro IK imod Jørgen FF. Fodboldfreaks må FF stå for. Det hjalp ikke meget i aften. Men hatten af for første halvleg, det var flot. Men det hedder jo den gamle sang. Det er ikke uden grund, at den hedder aldrig til Jørgen. Vi taber aldrig til Jørgen. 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 Godt skuldret. Tillykke.